Det ser ikke ud til, at der er noget her. Pis. Han sagde bestemt, at det skulle være her. Ej, altså. Nu havde jeg lige troet, at det skulle være her, hvor det skulle være, men det er her ikke, hvor det skulle være. Ej, og nu må jeg ellers smutte igen. Jeg må se, om jeg kan finde et andet sted. Nå, du har godt til sig. Hey. Hvor i himlen er min skoven, jeg kan ikke komme ud herfra. Det er nok den lille bror igen. Han. Hvor har han gemt dem? Ikke her. Måske herinde, måske. Nej, under bordet måske. Hvad? Hvad er himlen? Er det noget, man? Ej, for himlen altså. Tror han, det kan da gå i det med, at jeg er fuld af. Nej, jeg tror, jeg skal have fat i ham. Er han kravet under bordet, eller hvad må han? Ja, det er dejligt vejr at spille fodbold i. Sommeren er kommet, vejret er kommet, stadigvæk i forår, men snart kommer sommeren. Så det er fantastisk at komme ud og spille lidt fodbold. Så jeg tror bare, jeg vil rende lidt videre og spille lidt mere fodbold.
Ja, og så skal jeg jo rigtig hygge mig her, for ja, de andre brødre, de er selvfølgelig i skole, og det er jo sådan lidt, ja, man kan sige, det er jo ved at være hen mod sidst, hen på aftenen og sådan ting, hvor man kan sige, hvor solen skinner, eller slutter, hvor natten kommer. Så ja, nu tror jeg vel ind i huset der, og vente på, at de andre kommer hjem fra skolen og sådan lidt, så nu er jeg på vej lidt derhen af. Nu er jeg på vej lidt derhenne, og så må vi se, hvordan det hele kommer til at ende. Puha, det er godt nok varmt i dag, godt nok lummert. Men jeg tror lige, at jeg skifter tøj, så kommer vi tilbage, og vi har lige nogle ting, jeg lige skal ordne. Så jeg tror lige, at jeg skifter tøj, så ses vi lige om øjeblik. Ja, så er jeg her igen, og nu er vi klar. Så nu går vi i krig. Sådan en hundelort, der ligger under mine nye sko her. Det må være en af mine brødre, en storebror, der er ude på noget. Ja, der er en af dem, der har hund, så jeg må lige snakke med dem. Jeg tror heller, jeg lige må snakke med dem, så finder jeg lige ud af, hvem det er. Ja, jeg ved ikke, hvad der er efter mig. Der er et eller andet efter mig, et eller andet. Det kan være, det er mine brødre, der er efter mig. Jeg ved, de er ude på at fange mig. Nu er det jo her også kommet for at gemme ham. De har sådan, de driller mig hele tiden. De har et eller andet hele tiden, de gerne vil, så jeg gemmer mig herover. Og så, jeg tror, det er mine brødre, men de driller mig hele tiden, så jeg gemmer mig herover, så må vi se, om de opgiver det, for ellers så tror jeg sover herover i hvert fald, indtil det i hvert fald er en lille dag i hvert fald. Så jeg kigger om de er her. Hvis det kan jeg, så smutter jeg videre den vej. Så ja. Ej, det gik mål.
stolpe. Det vil sige, der vil jeg så 3. Så 3-3. 4-3. Ej, den snil. Hvad siger du? 5-3. Ja. Ej. Han burde være her et eller andet sted. Nå, der ligger han for at sove. Hey. Hvad laver du her? Vi skulle ind og have frokost. Du er nødt til seng. Hvad sker med, hvorfor du har bundet? Hvad laver du? Jeg kan huske noget. Jeg kan ikke huske, hvad der skete. Altså, sidst var du indenfor. Hvorfor ligger du her udenfor? Det ved du ikke, at det er noget. Men tjek, vi er nødt til at have noget at spise. Vi skal i by, ja. Du skal ind til din kæreste, der kommer, og så ligger du bare her. Fint, er det for noget? Kæreste kommer i Aspen. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget, der kommer? Kom, vi skal ind og have noget at spise. Det ser ud som det står, at man skal til en ø, før man kan finde det næste spor til skatten. Det ser ud som, man skal finde det næste spor på en ø. Godt nok våd, den har også ligget der i mange år. Så jeg tror godt, jeg ved det.
Thank you.
Jeg ser allerede det næste spor. Ja, det var det, jeg fandt her. Det er noget, det er noget med noget sand at gøre. Det er så spørgsmålet, hvor det er henne i Danmark. Eller hvor det er henne i det hele taget. Det er så lige det. Det er lige det, hvor det kan være henne. Ja, det skal vi nok finde ud af. Spændende se, hvor når ham julemanden han kommer. Nå, jeg tror jeg, han kommer. Nå, det var her, jeg skal møde julemanden. Og hans. Ja. Jeg kan jo ikke helt komme til, hvor han nu bor, men jeg får nogle af nissen til at aftale, at vi skal mødes her bagved her. Så han skulle komme om lidt, men så går jeg lidt ud, fordi så kan han ikke se, at jeg er her. Og når så kan høre, at han kommer, så går jeg ind igen, så vi kan få ordnet det her, så vi kan få det gode tilbage i julemanden, så vi ikke har alt det onde. Bånd ingen julegave for. Så jeg tror, jeg om lidt i hvert fald, så går jeg lige ud, og så må vi se om og vente på julemanden. For det er nu godt nok noget langt noget for at tage op og til ham, og det gider jeg ikke. Så vi jeg har fået ham til at komme her, den unge julemand til at komme her. Fordi de sagde, at der var nogle rarlige børn, der skulle have nogle rarlige julegiver. Så den kom her for. Nå, julemand. Nu har jeg endelig fundet den her genstand her. Som piraterne har taget. Piraterne har taget den her skat for dig af. Nu er du blevet en virkelig ond. Men bare rolig ud, mand. Jeg har den. Jeg har den lige med. Det er dejligt at være ond. En ond julemand. Hvorfor er det lige, hvis du ikke vil være god igen? Hvorfor jeg ikke vil være god igen? Det er så hårdt. Og flyve rundt med alle de julegaver til alle de her børn. Det er en smert. Bare flyve rundt. Og send nu den der med til tiden. Sådan at jeg kan blive god igen, så vil jeg ikke blive god. Jeg er den vågen indsynlig, men og når jeg ser rundt, som jeg er, så skal alle børnene have rundt og i julekøb. Så kan de lære det. Kan du mærke det nu?
skal du dø, kammerat. Dø med dig. Så dø. Nej. Jeg må sætte den til jer, så han bliver god. Sørg for at få den sat til jer. Hvad er det sket med mig? Nej, jeg vil ikke gå igen. Nej, jeg vil ikke gå igen. Nej, nu skal vi ud med julegaver. Thank you.